var vi jo lige tidligere lavet en video på denne her film. Husk at like alle mine filmen ude på YouTube, og jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine filmen ude på min YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det, og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Med mine to søde tantillaer tidligere lavet. Ja, så siger vi velkommen her til Blåbærstien 2B og til Stefans værelse på denne torsdag morgen. Det er jo et klassisk opgør, vi kommer til at opleve, og vi må sige, på forhånd står alt åbent gært. Ja, det gør det. Og det er jo lige spændende hver eneste gang, for tidligere er det både endt med sejr og nederlag på skift. Og der er ingen grund til at tro på, at sejren er afgjort på forhånd. Er der vel? Nej, lad os først lige kigge på, hvad det her egentlig drejer sig om. I bund og grund så er det ganske enkelt. Det handler altså om at komme ud af fjerne og nå i skole i ordentlig tid. Og der var alarmen, så er vi i gang.